Hej og velkommen. I dag har jeg bragt dig ud i naturen. Det har jeg, fordi jeg oplever, at det er noget, som er gået rigtig meget i glemmebogen. Især i arbejdslivet. For mange tusind år siden, så var det eneste sted, vi var, det var enten ude i skoven, savannen eller ved vandløbet, skulle jeg til at sige. Og det vil jeg rigtig gerne bringe ind i vores verden igen. Jeg har i længere tid holdt en masse sessioner ude i naturen med mine klienter. Og når jeg siger naturen, så er det ikke fordi, vi har været på vildmarken og gået rundt med vores lædermand og lavet både. Nej, så har det været at gå tur. Og det har det været, fordi naturen taler meget mere til os, end vi selv tror. I hvert fald, hvis vi er vant til et 8 til 16, 17, 18, 19, 20 job. og især hvis vi er vant til at arbejde rigtig hårdt med en masse KPI'er i den forretning, vi er en del af. En masse beslutninger, der skal tages. En masse rumlen i maven. En masse forvirrethed. Jeg tror på, og jeg ser det også hos rigtig mange, at jo mere vi giver os selv lov til at connecte med naturen og være en del af den, jo mere kan vi også slappe af og træffe beslutninger på et meget mere værdigt grundlag. Det er også derfor, jeg sidder hos dig lige nu. Det er fordi, at jeg gerne vil fortælle dig om, hvor vigtigt det er. Gør dig opmærksom på, hvor vigtigt det er for dig at komme herud. Gør det til en del af din dagligdag. Gå en tur før eller efter frokost. Hold et gående møde, et walk and talk, som det var så populært engang at sige. Hold dine kundemøder måske ude i naturen. Eller bare en gåtur. Det handler ikke så meget om, at du kommer ud her i den smukke skov. Det handler meget mere om, at du tager et valg og gør det at være udenfor, det at være til stede i ikke blot kontormiljøet, hvor beslutninger og ting sker omkring dig hele tiden. Hold det væk og kom lidt tilbage. Kom lidt tilbage til essensen af livet, vil jeg jo sige. Men i hvert fald essensen af det, vi stammer fra. Ja, sandheden er, at der ikke var noget hus, da Adam og Eva blev født, eller kom til på samme måde. Så tag beslutningen og kom udenfor. Få gået en tur med dine kunder, med dine kollegaer. Og lad nu være med at have et mål med denne her tur, eller med at komme udenfor. Lad være med at have et mål. Så snart du giver slip på det mål om, at så får jeg det bedre, så er jeg mindre stresset, så er det lettere for mig at kunne kapere hverdagen. Det er ikke det handler om. Det handler bare for dig om at gøre det, og mærke den glæde, det skaber. Det kan godt være, at glæden ikke kommer i morgen, eller i overmorgen, eller hvad det nu er. Eller hvor lang tid der nu skal gå. Men glæden er der. Du kender det sikkert selv, historien om, at du leder efter din punkt, din bilnøgle osv. Og så kun du giver slip på at lede, så dukker den oftest op. Det er det, jeg prøver at fortælle dig her. Lad være med at lede, når du kommer herud. Bare vær. Og naturen vil fortælle dig det hele. Verden vil fortælle dig det hele. Tak fordi du lyttede med. Gør dig nu den tjeneste selv og kom herud. Tag en god dag. Hej.